Mit Name ist Niels Erik Gjerdevik. Ich bin geboren in Oslo in 1962. Ich wurde eingeladen, an der Konkurrenz um eine Ausschmückung, eine Ausschmückung in dem neuen Kulturhaus in Hamar. Ich blev utrolig glad, da ich als einer der drei Künstler vandt den her Aufgabe mit einem verhältnismäßig enkelt Greb, mit nogle zirkulären Formen, som blev gentaget i forskellige niveauer i bygningen. I det her tilfælde her med den her cirkel, der er først malet nogle forholdsvis stramme bånd, og derefter så går jeg ind og arbejder med tuben direkte. Og det er jo svært på beton, fordi beton suger kolossalt meget, så hvis jeg spilder noget her, så vil det komme en plet, som jeg ikke kan få væk. Når jeg arbejder med malerierne, for eksempel det her, så starter jeg på en gul baggrund, og så maler jeg sort hen til, og så dækker jeg den gule farve. Så jeg fjerner baggrundsfarven ved at lægge en topfarve ovenpå. Jeg vil tro, at jeg her måske har brugt den 200 tuber i den størrelse her med farve plus en del bøtter. Det er svært at sige eksakt, hvor lang tid jeg bruger på hver cirkel, men en person vil i hvert fald bruge en uges tid per cirkel, minimum, måske mere. Prisen, et værk koster, er den anciennitet, kunstneren har. Og så er det ligegyldigt, om det tager et minut at slå et par streger på en væg, eller om det tager to år at gøre det samme. I hver eneste cirkel er det nogle spor, som går igen i nogle af de andre cirkler. Der er måske et grad af selvmodsigenhed i hver eneste af de her cirkelformer. Det kræver jo, at man prøver at oversætte nogle af de abstrakte former til noget andet. Til en stemning, for eksempel, eller til en konflikt. Men ved at kigge på det, og ved at gøre det, som jeg mener altid er vigtigt, når man ser på kunst, det er at stille sig selv spørgsmålet, hvorfor har kunstneren gjort det? Og hvis man prøver at svare på det, så er man inde i værket med det samme. Men jeg kan selvfølgelig snakke op og ned og stolpe om intentioner og mine tanker bag ved værket og løsninger osv. Men det, jeg håber, det er, at de ser på det med åbent sind. Så jeg har gjort, hvad jeg kan, og føler mig godt tilfreds med det.